Min fædre! Jeg tror, jeg holder en fed herovre. Jeg kan ikke se noget! Fortæl mig, hvad der sker! Halløj! Halløj! Det er godt, de der gynger der. Der kommer der mere. Vi sejler op ad åen. Vi sejler ned igen. Lad os spille nej, så må vi have endnu. Nej, Laura. Nej, Laura, kun én gang. Jeg er stadigvæk den der, de sang i bussen. Vandbal! Okay. Nu tror jeg, du skal gå hurtigt. Åh nej, hold op fast. Det var mine stille med en el. Stille tog det hele, der var 40 kasser øl i vores bus. Det går hurtigere! Eller hjem til mor og far. Det var yeah! på grund af på denne fucking lejr kan man ikke købe bajer. Det er meget. Eller hjem til mor og far. Men må man ikke drikke bajer? Nå, okay. Jeg tror heller ikke, jeg må købe bajer. Tak. Nå, nu blev mit kamera ramt. Kamera, jeg holder lige fast i dig. Ja, flot, nu er mit kamera så dejligt. Nej, det stoppede. Tak, der er heldigvis ikke der en grønne lava. Nå, skal jeg holde hånden? Ja, du skal. Vi er i en meget mørk grotte, og jeg kan ikke se en skid. Halleluja. Okay. Fuck, min kamera løber snart tør for strøm. Jeg tror bare på grund af at jeg filmer. Lys! Hvad er det? Lys! Jeg håber, der kommer flere vandfald. Nej. Hvis vi kommer ud af et vandfald, så stopper jeg. Oh my god! Det er ikke sjovt. Det har du stadigvæk han. Nu kommer der og så snor vi bare rundt. Okay, det må måske gøre igen lige der. Okay. Laura, lad mig med at sige fisk, når du ikke ved noget. Det lyder sådan noget. Fisk! Sig, det ved ikke noget. Sildefisk. Yay! Woohoo! Nu kommer der et stort bum. Stort? Stort! Der kommer et par bum. Hey, der er mange bum. Ej, det var nederen et. Jeg kan godt lide, Det kommer den, der kaster vand ud af vinduet, kan så. Ja, hvem? Kaster vand ud af vinduet. Åh, det er ikke mig, der får det. Og det kommer fra dig. Nej! Og Sille får det. Byt plads, byt plads. Min røv. Nu vinker vi for